Velkommen til. Tak, fordi vi kom. Tak, Stella. Igen. Tak fordi vi måtte komme. Det må I. Og jeg hedder Rasmus. Og nu præsenterer jeg mig først. Det plejer jeg ikke at gøre. Men de sidste 2 gange er der folk, der sådan har sagt, du har ikke præsenteret dig endnu, lige før jeg skulle til at præsentere mig. Fordi jeg plejer at præsentere Annette først. Og jeg ved, der er nogle af jer, der kender hende, og der er også nogle af jer, der ikke har mødt hende her på stedet. Men du har jo været... du er kommet her. Kender alle sammen. Du kender alle sammen? Ja. Herreste Gud, det er da forholdsvis nemt så. Ja. Ja, dejligt. Ja. Men jeg hedder Rasmus, og jeg er her i den rolle, at jeg hjælper Annette med at strukturere Annettes liv. Fordi Annette er også i gang med at finde ud af, hvad det er for et liv, hun har levet. Og det kommer vi noget mere ind på igennem samtalen. Man må gerne spørge, fordi nogle gange er det noget, der er svært at give mening i. Man må også gerne gå, hvis der er noget, som vækker genklang i en, at det pludselig er noget, som vækker nogle følelser, fordi man kan relatere sig til noget i historien. Jeg ved godt, at I ikke har samme historie alle sammen. Så det er okay at gå ud og trække noget frisk luft og komme tilbage igen. Det er også okay at blive. Det kan vi godt tåle. Det er jer, der bor her. Det er mig, der er gæst. Så der er plads og fri leg her. Og i dag skal vi tale om dit liv. Ja. Og hvordan det er, man bryder ud af et ægteskab på godt 55 år, hvor man så bagefter opdager, at man har været udsat for voldsom psykisk vold, og økonomisk vold, og digital vold, men ikke fysisk vold, og heller ikke seksuel vold. Nej. Og det er der sikkert nogle af jer, der har været i nogle af de voldssituationer i jeres historier. I er velkommen til at dele. Det er ikke noget, vi behøver at høre, men det er okay at gøre det, hvis man føler for det. Men i hvert fald at spørge ind til noget i historien, hvis det ikke giver mening, så vil det være rigtig godt at få det forklaret. Sådan så vi ikke får bygget nogle fantasier op, apropos skovlen på taget. Vi får hurtigt dannet nogle fantasier om, hvordan vi tror, det er, hvis vi ikke kender realiteterne. Så hellere spørge ind til det. Ja. Annette, Ja. vi plejer at starte med barndommen. Hvad var det for en barndom, du havde? En barndom med faktisk masser af svigt. Min mor blev gravid som 16-årig. Og jeg blev født, da hun var 17. Og min far var 18 på det tidspunkt. Så jeg kom på børnehjem de første 2 år. Og ellers vil jeg sige, resten af den tid, indtil min søster kom, der var 6 år mellem min søster og mig, der kan jeg faktisk ikke rigtig huske særlig meget. Jeg kan huske, at der hvor vi boede, der boede vi på første salen af en villa, og nede under, der boede Hansen. Det var ham, der ejede huset, og han var min allerbedste ven. Og ham gik jeg altid ned til. Men jeg blev også sendt væk. Altså, jeg blev sendt væk på noget, der hed... hvad hedder sådan noget? Man kaldte det noget bestemt, hvor man kunne blive fedet op eller sådan noget. Men jeg ved ikke, hvad... tidslinjerne kan jeg heller ikke rigtig huske. Jeg kan ikke huske, hvor lang tid jeg var der. Men jeg kan huske, at jeg har nogle billeder inde i mit hoved af, for eksempel nogle bestemte blomster. Et bestemt sted, jeg var i Nordsjælland, af nogle gule blomster. Jeg havde de blomster som pesten. Og jeg blev også sendt til Svendborg, hvor jeg også var i lang tid. Man kaldte det et eller andet sted, hvor børn de var underernæret. Er der ikke nogen, der kan huske sådan Svagebørnskoloni. Ja, svagebørnskoloni. Det var det hed dengang. Om det har været en form for noget børnehjem eller det ved jeg ikke. Men det der svagebørnskoloni, det hang ind i hovedet på mig. Og da min søster kom, jeg kan slet ikke huske de første 6 år med hende overhovedet. Jeg kan huske, jeg begyndte at gå i skole, og jeg passede ikke ind i skolen, og
Susanne, som hun hedder, den mellemste, så kom der en mere. Der er 12 år mellem hende og mig, og der er 12 år mellem Bettina og Susanne. Det var egentlig det samme mønster, der skete, at de blev også sendt væk. Men altså, de har så bare ikke været på børnehjem. Og der er mange ting, jeg har fået at vide i mit voksne liv, der sker på et børnehjem. Det er, at du får ikke de der grundsten, som gør, at du kan klare tilværelsen. Du får ikke den kærlighed, den opmærksomhed. Jeg kan huske en gang, jeg så en fjernsynsudsendelse i tv, hvor at der var en, der var blevet... de var under opsyn af kommunen, et ægtepar, eller et ung par. Og der blev denne her, hun havde så fået en baby, og der blev denne her pædagog ved med at sige, du skal kigge det barn ind i øjnene. Og det står for mig som rigtig tydeligt, det er, at den kontakt, hun skulle have med det barn, det var jo ved at kigge på det her barn. Men jeg tror faktisk, der er mange, der ikke har stået og kigget deres børn ind i øjnene. Og det har du så heller ikke oplevet? Nej, ikke hvad jeg kan huske i hvert fald. Men jeg vil sige, det er, at med meget dårlige kort, hvor kommer jeg så ind i voksenlivet og møder så tilfældigvis denne her mand, som jeg blev gift med. Og jeg blev egentlig betaget af hans familie. Det var et helt andet miljø, de kom fra, end det jeg selv kom fra. Fordi jeg tit blev spurgt, elsker du ham? Nej, det gjorde jeg faktisk ikke. Men jeg blev betaget af den familie, fordi det var teaterfolk. De levede på en anden måde, end jeg gjorde. Min far, han var håndværker, og han kom så til at klare sig ganske udmærket i sit voksne liv, og fik egen virksomhed og det hele. Men han var håndværker, og forblev han med at være hele livet. Han var ikke en type, der lavede sig om. Han var den, han var. Og han kunne godt lide at drikke øl og sådan noget. Det gjorde han jo også til tider, hvor det var belastende at være i hjemmet. Men med de kort ind i voksenlivet, der var jeg egentlig et rigtig, rigtig nemt offer for dem, jeg kom til at møde. Og min eksmand, som jeg så er blevet skilt fra, han var rigtig omsorgsfuld. Han stod jo og ventede, når jeg var nogen steder hen, så stod han og ventede min mors og fars gadedør på at komme hjem. Og det synes jeg var rart i starten, indtil det begyndte at blive irriterende. Og jeg har så skrevet alt ned, hvad jeg har foretaget mig fra jeg blev født og op til nu. Det er, at der gik et halvt år, inden jeg opdagede, at det var irriterende, at han var sådan, som han var. Der startede faktisk den form for, at han begyndte at få kontrol over mig. Ja, altså kærlighed og kontrol ligger jo meget tæt op ad hinanden, fordi vi former hinanden, når vi er i et forhold. Og der gik lang tid før du opdagede, at han kom tættere og tættere på, hvor du arbejdede. Han stod jo ikke kun i... Så pludselig var han taget et stykke med S-toget og stod og ventede på dig. Ja. Han var alle steder. Så kontrollen med dit liv fyldte mere og mere, og så holder det jo op med at være kærligt ment. Selvom man i starten godt kan tænke, ej, hvor han holder af mig, når han står og venter, eller passer på, men man opdager ikke, at det er for hans skyld, og ikke for Annettes. Det, der sådan set er rystende ved det, det er, fordi jeg har været på et krisecenter før i under 48 timer. Jeg var der i 16 timer. Og der var en ung mor, der spurgte mig, hvornår opdager man egentlig, hvornår det sker? Jamen, jeg opdagede det faktisk først for 5 år siden, at jeg var, udsat for det, jeg var. Der skulle gå 50 år, inden det gik op for mig, hvad det var. Jeg var godt klar over, jeg blev syg i mellemtiden. Så blev jeg syg, og så fik jeg medicin, og så gik jeg til psykolog, så gik jeg til psykiater og alt muligt andet. Ikke? Men på det tidspunkt hed det sig jo, at det var på grund af den belastning, der var i min familie. At det var derfor. Jeg var også på daghospital på Stolpegårdsvej, og det er, jeg ved ikke, hvordan, kender du Stolpegårdsvej? Nej, men det er jo et sted, hvor man kommer hen, hvis man har psykologiske problemer. Ja, men det var så på daghospital, jeg var der, ikke? Og der hed det sig jo også, at jeg var der, fordi at min far, han drak.
Så det gik jeg og troede på i mange år, at det var klart, at det var belastende. Det var også belastende at bo i et hjem. Man vidste ikke, hvornår han kom hjem, manden, hvad tilstand han kom hjem i, og balladen der var, og så videre, og så videre. Men det er faktisk først rigtig for 5 år siden, det gik op for mig, hvad det var, jeg levede i. For jeg sad og læste artikler om det, og jeg så film om det, og alt muligt. Og jeg tænkte, det er egentlig mærkeligt, fordi det kender jeg da, og det har jeg jo også været udsat for alt muligt. Så begyndte jeg at tage fat på Lev. Jeg kalder dem Lev med vold dengang. Og der opdagede jeg så, da jeg fik snakket med dem, det var dem, der stillede diagnosen, at du har været udsat for grov psykisk vold. Og så tænker jeg, om det er jo meget nemt at sige, fordi de kender mig jo ikke på nogen områder, og jeg kan jo bare sidde og fortælle en hel masse ting og sager. Men på det tidspunkt fik jeg så også en psykolog, som jeg går hos stadigvæk, og der blev jeg så bekræftet i, at det var grov psykisk vold. Det er faktisk, jeg vil kalde det er faktisk en forbrydelse, fordi han stille og roligt nedbrød mig. Og der springer vi lige tilbage Ja, i det gør tiden, for at vi kan forstå, hvad det er, der sker, Ja, når man bliver isoleret, eller i hvert fald er udsat for psykisk vold, for det kan jo have forskellige karakterer psykisk vold. ja, Du møder familien Rasmussen, ja, og bliver betaget af den måde, de lever på. ja. Der er en anden frihed, der er lidt flere armsving, de holder lidt fester. Nej, de holder mange fester. Ja, det gjorde de. Og du oplever, at måske ubevidst, at en måde, man kan komme ind i sådan en familie, det er ved at gifte sig med Bo. Ja. For du er egentlig ikke, når du tænker tilbage på det, sådan rigtig forelsket i Bo. Nej. Nej, det er jeg ikke. Det var ligesom om, jamen jeg tror, det ligger i generationen, ikke? Nu ved jeg godt, at jeg er ældre end jer. Men det ligger i generationen, der man finder en, og så gifter man sig. Altså der var jo ikke det, som man gør i dag, man går ud og prøver alting af. Sådan var det jo ikke dengang overhovedet. Så det var ligesom ham, der var tunet ind på, og så kom man i familien, og han kom hos os, hjemme hos mine forældre og sådan noget, ikke? Og så, jamen det var helt naturligt. Så pludselig, som 25-årig, blev jeg så gravid. Hvor jeg så fødte min søn, ikke? Så det var ikke, det kørte bare sådan, som det gjorde dengang. Og inden da, der er der en skelsættende historie, som betyder meget for dig, i forhold til, at du bliver bedt om af det dine forældres venner. Ja. Min mormors bror. Sådan er det, ja. Og skal hjælpe dem. Ja, min mormor havde en bror, der boede inde i Vestergade, på Vesterbro. De boede over gården, og det var fattige mennesker, men de var flittige folk. Og jeg elskede at komme derinde. Der var simpelthen så pragtfuldt at være derinde, fordi det var det mest kærlige hjem, jeg nogensinde har været i. Og de havde børn på min alder, så jeg var derinde hver søndag. Og så havde de sparet sammen til det her sølvbryllup, og så en af børnenes venner var blevet syg, så han kunne ikke komme og servere. Og så siger jeg så, det kan jeg godt gøre, jeg kan godt komme ind og servere til det der sølvbryllup. Og jeg møder så op til det der sølvbryllup derinde, og det var helt naturligt for mig, at jeg hjalp dem. Og så pludselig står min eksmand derinde med en tang, og han ødelagde deres fest. Fuldstændig. Han råbte, og han skreg. Hvad var det, han ville med den tang? Han ville klippe min forlovelsesring over. Og jeg kan ikke huske noget efter den dag, altså efter det tidspunkt. Jeg kan ikke huske, hvordan jeg kom hjem eller noget. Men jeg ved bare en ting, der er stensikkert, det er, at han ødelagde deres fest. Og det var så forfærdeligt. Fordi jeg havde som sagt ikke gjort noget. Og hvordan han vidste, hvor det var henne, det ved jeg ikke. Har du stadigvæk ikke fundet ud af? Jeg har stadigvæk ikke fundet ud af det. Og det er også fuldstændig underordnet. Men det var første gang, jeg oplevede den vold, som jeg senere hen skulle opleve mange gange. Men selve historien har du tænkt tilbage på mange gange, fordi du følte en enorm skam. Ja, det gjorde jeg. Det gjorde jeg i allerhøjeste grad. Fordi jeg følte, det var min skyld, at jeg var med til at ødelægge deres fest. Alle gæsterne kendte jeg jo, det var jo familie og alt muligt andet. Og de var jo godt klar over,
at den fest, altså den var ødelagt for dem. Og jeg kunne simpelthen ikke redde den i land overhovedet. Men det er jo så senere i voksenlivet, jeg så har opdaget, ja, men det var så første gang, jeg oplevede, den form for udbrud, som jeg kalder det. Og af en eller anden mærkelig grund, så blev han jo tilgivet hen ad vejen. Men altså, det sidder stadigvæk dybt i mig. Når jeg snakker om, sidder det stadig helt vildt dybt i mig. Og der skulle komme masser af de der. Masser. De stod jo i kø som perler på en snor. Mm-hmm. I og med, at det er et helt liv, at vi prøver på at fortælle nu her på en time, så kan det godt være lidt svært at følge med i, hvor historien kommer fra, og hvor den er på vej hen. Men hvis vi tager voldscirklen, kender I den? Og prøver at forholde os til den. Jeg har nogen her. Jeg skal lige huske at tage den her med. Jeg tager den her. Der var også 2. Så har I yderst i spiralen, at forholdet starter, har vi været inde på. Og så har vi forelskelsen, står der her, men der var vi jo inde på, at det var måske mere trangen til at være sammen med den familie, som kunne noget andet, end det var forelskelsen i Bo. Og deri ligger også den der idealisering. Det var et spændende liv, de kunne det hele, de havde flere penge. Og måske også en idyllisering, fordi i virkeligheden, så var det jo også en familie, hvor der var for meget alkohol, hvor der var, hvor de 3 drenge, Bo har 2 brødre, først fik mad klokken 11:30 om aftenen, fordi at Bo jo var på teateret, Preben, deres far, var på teateret og spillede hele aftenen. Og så fik man først aftensmad, når man kom hjem. Så der er nogle ting, som måske ikke er så gode familiemæssigt i forhold til at være barn i hjemmet. Men det ser du ikke på samme måde. Overhovedet ikke. Nej. Jeg så det slet ikke, altså overhovedet ikke. Jeg synes, det var fedt at være derhjemme hos dem, og jeg begyndte jo også at drikke på det tidspunkt. Det lærte de mig faktisk. Ikke dagligt, men det blev det så til senere. Ja, for det var en del af det at være der. Ja, det var det. Og vi har hørt om toget, at Bo tog toget og stille og roligt nærmede sig og kontrollerede dit liv stille og roligt. Altså den psykiske vold starter i det små. Så er det her, der nogle gange begynder at komme anden form for vold. Det har du så ikke umiddelbart været udsat for på daværende tidspunkt. Nej. Det er mere kontrol og krav om, hvordan du skal leve dit liv, der fylder i jeres forhold. Hvor Bo manipulerer i forhold til, hvor du må gå, stå, være. Ja. Det kommer stille og roligt mere. Så er der en historie efter. Nu springer vi lige lidt frem og tilbage, fordi det er for at få forståelse for, hvad det er, der foregår. Efter Annette er kommet her på Ellestedet, der mødes Annette med sine 2 søstre igen. Og den ene af søstrene kommer med en historie om, hvordan Bo tropper op med 2 taler. 2 taler til en fest. Og det kan du ikke huske? Nej. Den historie kan du ikke huske? Nej, ingenting. Og det, han vil med 2 taler, er fuldstændig, kender I den film, der hedder Festen? Det er før, at den bliver lavet, men det er fuldstændig det samme. Der er en god og en dårlig tale. Og han vil have publikum til at vælge, hvad for en, der skal ud. De handler så om Annette. Og det kan Annette ikke huske, den historie. Hun kan slet ikke huske den fest, at hun har været til stede. Overhovedet ikke. Så der begynder Annettes, eller i virkeligheden Annette, ikke længere at eksistere.
Der begynder at være låg på, hvem Annette er, og Annette begynder at fortrænge alt det, som gør for ondt at leve med i hverdagen. Og så begynder det at blive hverdag med den der psykiske vold. Så er vi nået helt ned i bunden af cirklen. Jeg vil lige sige en ting omkring det der med de 2 kort. Jeg blev forenet med dem her på Ellestedet. Og det gjorde jeg, fordi min søn fik en besked fra min søsters mand. Hvor er min mor henne? Der er sket noget forfærdeligt. Min mor, hun er forsvundet. Jeg kan ikke finde min mor. Der er sket lidt andet forfærdeligt med min mor. Jeg ved ikke, hvad det er. Og det tager de til sig og begynder så at undersøge, hvor er Annette henne. Og de begynder at ringe. Jeg genfortæller, hvad de sagde til forskellige krisecenter. Det får de jo ikke noget ud af, fordi de krisecenter oplyser jo ikke noget om, hvor de er. Men ringer til mit telefonnummer så, og så svarer jeg så den her telefon. Og dem havde jeg ikke set i årevis. Jeg havde forsøgt at få kontakt med min søster på et tidspunkt for nogle år siden. Hun er socialrådgiver på kommunen, og jeg vil gerne have spurgt hende om kommandovejen til at få en bolig. Hvordan skal jeg gøre, og hvordan og hvorledes? Men hun valgte at sige nej tak, hun ville ikke hjælpe mig. Og det var så svært for mig at acceptere det der. Jeg gyngede, som om jeg havde fået en med en jernstang i flere dage over det der svigt, hun udviste over for mig. Og da de så ringer begge to, de stod med højtaler på, ikke? Der siger jeg jo så til hende, det er, at du ville jo ikke hjælpe mig, dengang jeg havde brug for det. Men de var ikke klar over omfanget af, hvor slemt det egentlig var. Det var de jo ikke klar over. Og samtidig med, så havde de måske også, det har de jo så åbenbart vidst, fordi festen der sad de jo og fortalte, at de godt var klar over, at der var noget, ikke? Men de ikke kunne rigtig sige, hvad det var. De vidste jo godt, der var et eller andet. De var også dårlige, hver gang de var sammen med min eksmand. Det sidder de og fortæller derinde, at de havde det rigtig dårligt, hver gang de var sammen med ham. Så Så de har jo alligevel vidst, der var noget, men har ikke turde rigtig tage sig af det på det tidspunkt. Så jeg skulle herhen for at få den forbindelse. Nu skal jeg lige blive enig med mig selv om, hvor vi springer hen, Annette. Ja. I forhold til at være nået ned i bunden og normaliseringen af volden af den her cirkel, så prøv lige at fortælle om, da du bliver udsat for nogle valg, hvor du kun kan vælge dårligt og dårligt. Og jeg tænker på historien med motorvejen, Ja. efter at Frederik er blevet ældre. Ja. Min søn bor i Hørsholm, og vi boede i Rørvig. Og det var sådan et eller andet med, at det skulle tilrettelægges, når vi skulle ind og besøge dem. Og det var også, fordi de havde arbejdet begge to. Og og så havde vi aftalt, at jeg skulle ind og klippe familien, og det var helt fint, det plejede jeg at gøre. Vi kører så ind. Til dem, der kender København, motorvejen der var vi nået til Hvidovre. Kan det passe, Hvidovre? Nå, det er også lige meget. Et kvarter, cirka 20 minutter før Frederiks bolig. Så ringer telefonen, og så er det min svigerdatter, der spørger, om jeg gider klippe hendes søsters barn. Så siger jeg, jamen selvfølgelig gør jeg det, jeg er jo i gang, så det er jo lige meget. Og så sidder vi jo tæt ved hinanden, det vil sige, at min mand kunne så høre, eksmand kunne så høre, hvad det var, hvad hun sagde. Og så siger jeg, jamen det er helt i orden, og så lægger jeg røret på. Så begynder han. Det kan du godt glemme alt om. Du kan godt ringe op og så sige, at det koster penge. Hva? Hvis du ikke ringer op nu og siger, at de skal betale fuld pris for det, så bliver du sat af her. Nå. Så kunne jeg jo godt se, at jeg havde et problem. Ikke? Og så tænkte jeg, om der er ikke andet for. Fordi hvis jeg blev sat af, så ville han ikke komme, hvis han kom til Hørsholm. Hvor er mor henne? Så ville der komme en konflikt.
Og så tænker jeg, nej, du ringer op. Og så fik jeg fat i Camilla, og så siger jeg til hende, sig mig en gang, ved du hvad, altså, det koster altså nogle penge. Og han havde sagt forinden, hvad tager du i forretningen, hvad tog du, når du arbejder i forretningen, det koster det samme. De har penge nok. Nå, men så tænker jeg, det koster det og det. Okay, jamen, så var det ikke sikkert, at hun skulle klippes og et eller andet. Og så lagde vi så røret på. Og jeg havde det så dårligt. Da vi kom til Hørsholm, der stod min søn udenfor. Og da jeg åbnede døren, så sagde han, vil du være venlig at komme med? Så var vi omme på bagterrassen, og så siger han til mig, hvad fanden bilder du dig ind? Nu har den familie betalt rejser og rejser og rejser, og så beder du om at få penge for det. Så siger mig, hvad fanden bilder du dig ind? Er du rigtig klog? Grøften blev større mellem ham og mig. Og jeg sagde jo ikke, hvad det var. Jeg fortalte ham jo ikke sandheden. Vel? Så Annette bliver sat i det valg mellem at blive sat af og skabe en konflikt, eller skabe en konflikt ved at tage penge for det. Det er de to valg, Annette står med. Hun kan ikke vælge noget, som bliver det rigtige valg. Hun kan heller ikke fortælle om det, fordi så er Bo stærk nok i de relationer til at fortælle, at det er Annette, den er gal med, og ikke Bo. For Bo har allerede styringen i den familie på derværende tidspunkt. Over min søn. Ja, og over resten af din familie også på derværende tidspunkt. Ja, det havde han faktisk. Ja. Hvis vi lige... Din relation til Frederik er også lidt speciel. Og det er den, hvis vi springer tilbage til hans fødsel og tidlige barndom. For der er Bo... der arbejder Bo på at umyndiggøre dig i forhold til, om du kan tage dig af Frederik. Ja. Og han synes jo så, at det ville være en rigtig, rigtig god idé. Han mente ikke, at jeg havde styr på, at jeg kunne passe min søn, at jeg gik ud og arbejde. På det tidspunkt havde jeg haft en forretning, som jeg lukkede ned, da jeg blev gravid. Og så jeg søgte et job hos en frisør, så begyndte jeg at forsørge ham. Og han gik derhjemme. Han var så lille, Frederik, på det tidspunkt, så han ikke rigtig forstod det der overhovedet. Men det har alligevel givet nogle store sorg og ar et eller andet sted, at han kunne finde på at gøre det, men det var en bevidst handling, at han forsøgte på at fjerne mit barn fra mig. Og på daværende tidspunkt er vi så langt inde i cirklen, så hvis vi kigger på det, så er der skam og skyldfølelse i det. Du taber ansvaret og får noget ansvar, som du ikke rigtig har brug for. Og du taber selvtilliden og selvværdet, fordi du tænker, måske er jeg faktisk så dårlig en mor, så jeg ikke kan passe på Frederik. Ja. Så du gør faktisk, hvad han siger. Ja. Og tager ud og arbejder. Og med det kendskab, vi har til Bo og Bos historie, så kunne man godt gå ud fra, at han mere eller mindre bevidst vælger at gøre det, fordi det er da meget nemmere at få Annette til at arbejde og tjene pengene, end det er, at han selv gør det. Ja. Så er det da rarere at gå derhjemme med Frederik. Jeg har finansieret ham altid. Sådan er det. Og ja, sådan har det bare været. Men det er ikke så meget det, jeg har finansieret ham, det er, at de penge, jeg kom med, begyndte han også at styre. Hvad jeg måtte bruge pengene til. Hvornår det passede ham. Jeg kunne jo ikke gå ind på nettet og handle. Det har jeg jo ikke lært. Så det vil sige, hvis jeg skulle have et eller andet, så skulle jeg faktisk opføre mig rigtig, rigtig ordentligt og pænt, eller gøre ham nogle tjenester, for at jeg kunne få de ting, jeg gerne ville have på nettet. Og det starter så stille og roligt med, at jeg begynder at købe lager ind. Man tror, jeg er åndssvag, men jeg har altså plastikposer. En hel hjem- og fikskasse fyldt med plastikposer. Og i forskellige størrelser selvfølgelig, så I kan sagtens, hvis I mangler poser, så er jeg har leverancer i poser. Og jeg havde det også af rengøringsmidler og alt muligt andet, fordi
Det kunne være den dag, hvor det ikke passede ham, og så kunne jeg ikke få de varer, jeg gerne ville have. Så tænker jeg, det er bare med at købe det, mens det er. Blandt andet så skulle jeg have et eller andet, vi skulle have et eller andet til hjemmet fra IKEA. Og det gik jo fint, det var mig, der betalte, og han sørgede for at få det ind på lystavlen og så videre. Og så siger jeg til ham, jeg vil rigtig gerne have en æggedeler. En æggedeler. Ej, må du fandme knuse mig, undskyld mig. Han ville ikke købe de varer, fordi jeg måtte ikke få den æggedeler. Han ville ikke sætte den æggedeler på, ergo fik vi ikke varer fra IKEA. Det var sådan, han også kunne være. Og grunden til, at du begynder at købe så mange ting, hvis vi kigger på det psykologisk set, så ligger det jo i noget af den kontrol, han har over dig. Hvis du prøver at fortælle en lille smule om nu har vi hørt nogle store historier, som man sådan kan slå ned på, men der er også en masse små hverdagsting, som hele tiden handler om kontrol. Alle de der bitte små ting, der kontrollerer dig i hverdagen. Ja. Prøv at starte fra morgenstunden, og så slutter vi ved frokosttid med små ting. Ja. Altså det her, det er en ganske almindelig hverdagsmorgen. Det er 2 kopi alle dage på stort set ens. Jeg starter med at gå ud på toilettet, og så trækker jeg for mange gange på toilettet. Jeg bruger for meget vand, det løber for meget, og så er der ligesom allerede lagt op. Når vi mødtes i gangen, så var der færdselsregler. Jeg skulle gå til højre, når jeg skulle ud i køkkenet. Og så starter vi med morgenmaden. Der støjede jeg for meget. Så rørte jeg for meget rundt i kaffekoppen. Så stod jeg for meget med benene udad. Så røg jeg forkert. Jeg talte forkert. Jeg smaskede. Og man kunne ikke forstå, hvad jeg sagde. Hvis jeg fortalte en eller anden ting, jeg havde læst eller hørt om, eller andet, så kom skældsordene. Professor, nasekælling og hvad det ellers var. Det var det samme repertoire hver eneste morgen. Skraldespanden, den sørgede han for at fylde så meget. Så når jeg tog posen, så røg skidtet ud på gulvet. Det var en fast ting, jeg måtte gøre hver morgen. Det var at sikre mig, at jeg ikke stod med posen, eller at posen ikke lå nede på gulvet. Så derfor bliver det pludselig vigtigt at have poser nok, fordi ellers så kan man ikke få dem på det rigtige tidspunkt. Så kommer man i uføre, eller bruge den rigtige posestørrelse, eller nå ud med skraldet, inden den bliver for fyldt. Ja. Hvorefter man måske går ud med skrald 3 gange om dagen, fordi man begynder at blive bange for det. Så kan man også få skæld ud for, at man bruger for mange poser. Altså, man kan ikke gøre det rigtige, når man når til det sted i forholdet. Det er umuligt for dig at træffe et rigtigt valg, for han skal nok få det vendt om. Ja. Så var det et fast ritual, at hans bror ringede om formiddagen, eller der ved morgenstunden. Det jeg faktisk starter med, det er, at jeg starter med, når jeg kommer ud i køkkenet, og han sidder derude. Se, hvordan ser han ud i dag? Er der optakt til et eller andet? Det kunne jeg se med det samme, hvis der var optakt til et eller andet. Og hvis der var optakt til et eller andet, så var jeg godt klar over, at jeg skulle passe rigtig, rigtig meget på. Fordi så kom det. Men det kom det så, når hans bror ringede. Og der blev jeg svinet til. Og broren i den anden ende, det kunne jeg også høre, hvad han sagde. Han fyldte gas på den der patron. Og de var så enige, og det var ikke det var med lægen. Lægen havde jo også sagt, at jeg fejlede det og det og det. Og jamen han gik også hen og blev personlig over for hans bror. Sad og udleverede personlige oplysninger om mig. Det må man ikke. Der blev stillet diagnoser. Dagligt blev der stillet diagnoser, hvad jeg fejlede. Det var så bare inden frokost. Og derfor begynder du faktisk at have nogle tvangstanker, Ja. Som jo ikke handler om OCD, som man kender det som en diagnose, men simpelthen et forsøg på at overleve i den der, det pres, der kommer fra Bo af hele tiden. Eftermiddagen gik med, at jeg på et tidspunkt, så flyttede jeg ind i soveværelset. Og der levede jeg så derinde i soveværelset. Og så sker der jo så, det er jo sådan en underlig ting med det der digitale, som jeg ikke havde forstand på dengang. Jeg har heller ikke forstand på det nu, men jeg forstår godt, hvad man kan. Fordi det er jo så opdaget her på Edelstedet. Hvad han kunne, hvad han var i stand til.
Men så sad jeg og kunne se Netflix på min telefon, og det kunne han så høre. Og pludselig så har han fjernet Netflix fra telefonen. Så kunne jeg ikke se det mere. Det var den der digitale ting, som han gjorde. Men det, som faktisk var det aller værste, som jeg, når jeg tænker tilbage på det, så var det værste, det var faktisk, når jeg skulle i seng om aftenen, fordi det blev tidligere og tidligere, jeg gik i seng. Fordi på det tidspunkt, der sov vi i samme seng. Han flyttede sig ind i stuen senere. Men det startede sådan set med, at jeg skulle ud og tisse om natten, og så blev det 3 gange. Nå. Så blev det til 4 gange. Og så blev det til, at det tog en time at komme i seng. Så blev det sluttet af med, at det tog 4 timer for mig at komme i seng, fordi jeg skulle ud og tisse. Og han lå og råbte og skrev, det er ikke snart færdig med det der pisseri og alt muligt andet. Og desto mere han sagde, desto mere listede jeg forsigtigt ud, for jeg tænkte, du skal jo ud og tisse. Jeg listede ud for at tisse. Og jeg vidste jo godt, det var en tvangstanke. Og jeg tænkte også, det må du altså prøve at arbejde med. Det kan jo ikke være rigtigt. Altså, der er jo ikke normale mennesker, der går ud og tisser. Det tager 4 timer, inden de går i seng. Men altså, det kunne jeg simpelthen ikke. Jeg kunne ikke komme ud af det. Jeg kunne simpelthen ikke komme ud af det. Det kunne jeg her, da jeg kom her. Og der var masser af ting, som jeg ikke har fortalt om den skide hverdag, som var. Det er jo svært at huske det hele, fordi da jeg var i det, jamen der var det. Nu sådan noget som indkøbsliste. Den er faktisk ret vigtig. Indkøbslisten. Der skrev jeg jo op, hvad jeg manglede. Og så tog han åbne køleskabet. Mælk, det mangler du ikke. Det der, det mangler du ikke. Det var mig, der betalte. Det der, det mangler du heller ikke. Og når han så havde sine gode dage, han vidste jo godt, at jeg godt kunne lide vindruer. Så købte han vindruer, og så kommer han hjem med rådne vindruer. Værsgo. Og nu kalder du det de gode dage. Jamen, han havde jo købt vindruerne, som jeg havde skrevet på sedlen, men det var rådne vindruer. Ja, men han kunne ikke få noget andet. Så tænkte jeg, nu ringer du ind til hjemme, og så spørger du dem ad, kan det være rigtigt, at I kun har sådan nogle dårlige vindruer? Nej, vi har lige fået varer hjem. Sådan. Og du skal lige spørge Pau, om det ikke er rigtigt. Han er ved at brække sig, når jeg snakker om vindruer. Og der kommer vi ind på en relation, som jeg ikke tror, vi har dyrket nok lige nu. Fordi vi skal lige tilbage til familien Rasmussen, som du gifter dig ind i. Fordi der er også 3 brødre. Og det er Bo, som er den ældste, som du gifter dig med. Så er der Jes, som han ringer dagligt sammen med. Ja. Og så er der Pau, som er den yngste søn, som er væsentligt yngre end de 2 ældre. Ja. Og jeg er gift med Pau. Og det er derfor, jeg sidder her i sådan en dobbeltrolle, fordi jeg er i virkeligheden også svoger til Annette. Ja. Men jeg har også en psykologisk uddannelse, og det er den, jeg sidder her med. Og det er derfor, jeg ligesom er blevet, kan man sige, involveret i at hjælpe dig frem i livet, samtidig med, at du jo også er blevet min familie, og jeg er blevet din familie. Ja. For snart 25 år siden meldte Pau sig også ud af sin familie. Så han har heller ikke set sine sine brødre. Og jeg kender derfor overhovedet ikke den familie andet end, hvad jeg har hørt fra Pau, som ikke er særlig meget, og hvad jeg nu har hørt fra Annette. Så det var lige en parentes om mig. Fordi ellers så er det lidt mærkeligt, at jeg sidder her og kender Pau på den måde. Det gør jeg ret indgående, for jeg har været gift med ham i 23 år. Og han er væsentligt ældre end mig. Så derfor giver det god mening. Annette, lad os lige prøve at springe en gang tilbage i tiden igen. For vi skal lige have historien med, da I flytter til lad os springe huskøbet over i Hellerup og flytte til vi flytter til Jylland. Ja. Det var en drøm, han havde. Han ville gerne have en bondegård med dyr. Og jamen, han tog op og købte den her gård. Og jeg havde ikke på noget tidspunkt ønske om at flytte til Jylland. Slet ikke.
Og kommer så hjem og siger, når jeg købte den her gård og sådan noget, så huset blev solgt. Så daffede vi afsted. Og jeg ved en ting, der er stenhammerende sikkert, da Frederik var ulykkelig, da han boede i Jylland. Jeg var ulykkelig, for jeg blev endnu mere isoleret, end jeg var i forvejen. Og min isolation startede i virkeligheden i Jylland. Vi flyttede det op i 82. Alt, hvad jeg skulle have med at gøre, jeg havde ikke kørekort, jeg havde ikke nogen ting. Alt skulle gå igennem ham. Jeg blev virkelig, virkelig, virkelig afhængig af ham. Og jeg startede forretning inde i Hjørring, og det var ganske udmærket. Altså, det havde en dejlig forretning derinde. Men der var jeg så også mig selv inde i den forretning. Men han hentede mig, sagde jeg ikke noget, der passede ham, så blev jeg sat af på vejen hjem. Kunne jeg blive sat af midt på vejen. Og så kunne jeg selv finde ud af at komme hjem. Så Så det er ikke kun tomme trusler, det der med at blive sat af. Du bliver faktisk sat af. Ja, det gør jeg. Og jeg afleverede pengene derhjemme. Jeg lagde penge derhjemme, for han lavede jo regnskab og alt muligt andet. Og jeg fik så et vist beløb til, jeg kunne holde mig gående, hvis jeg skulle over have noget mad, eller en 50'er eller sådan et eller andet, i lommepenge, eller hvad man kan kalde det. Af dine egen tjente penge? Af mine egen tjente penge, ja. Men tiden i Jylland var ganske rædselsfuld, det vil jeg så sige. Jeg er glad for, at jeg har været der, fordi det gjorde også det, at jeg så det lille samfund, som jeg elsker at bo i i dag. Og det gør jeg jo også i dag. Jeg bor jo også i et lille samfund i dag. Det lyder lidt som en parentes, men der går faktisk 14 år i Jylland. Ja, det gjorde det også tilfældigvis. Hvor du bliver mere og mere isoleret, og nu er vi jo faktisk ret tæt på at være helt inde i cirklen. Det kører den anden vej, det er lige meget. Og det var faktisk også der, undskyld afbryder, Ja, det var faktisk også der, jeg begyndte at blive isoleret fra min familie. Ja. Og det er jo så den inderste med tabet af netværket. For hvad er det, der sker der? Jamen altså, for det første var vi jo ikke i København, vi var ikke hjemme og besøge dem. For det første skulle tilrettelægges, jeg skulle have lukket forretningen og alt muligt andet. Så det var ikke bare lige at tage til København. Jamen, vi blev isoleret. Altså, vi så ikke hinanden i de 14 år. Og det vil sige, at jeg har jo ikke kendt dem i de 14 år. Jeg har ikke været med i deres udvikling. Nu har de ikke nogen børn eller noget, vel? Men jeg har ikke været med i deres udvikling. Jeg har heller ikke været med mine forældre og alt muligt andet. Det mønster, som de holdt blandt andet juleaften, traditioner der og sådan noget. Ikke? Da vi kom tilbage til Sjælland, kunne vi jo ikke bare mase ind og så være med i de der traditioner, fordi de havde deres egne traditioner, ikke? Men der var vi allerede på vej. Der var vi på vej væk fra hinanden. Ja, det var jo sådan set det i virkeligheden. Og så er det, vi flytter til Rørvig, og så er det faktisk, det begynder faktisk i Rørvig stille og roligt at røre på sig, at der er et eller andet, som jeg ikke er tilfreds med. Og der er det, jeg begynder at undersøge stille og roligt. Begynder jeg at undersøge ting og sager, og jeg går til psykolog og psykiater og alt muligt andet. Og psykiater og psykologen begynder så at snakke om, jamen det kunne jo godt være, at det var Bo, der var noget i vejen med. Så nej, det er det jo ikke, fordi det er jo fordi, jeg har været på børnehjem, og min far, han har drukket alt muligt andet. Og de blev ved at snakke om det der. En psykiater gik hos og sagde til mig, sig mig engang, har Bo sagt det så mange gange til dig, så du sidst tror på det? Ja, det havde han jo, ikke? Den sætning glemmer jeg da aldrig. Og det begynder så stille og roligt at begynde at bevæge sig. Der begynder at ske et eller andet i kroppen på mig. Men for 5 år siden, der blev det for alvor. Og der var jeg godt klar over, hold nu op. Og tit har jeg tænkt, det var, hvorfor gjorde du det ikke som 50-årig? Jamen altså, jeg havde jo ikke økonomi til det. Jeg havde forretning i mit eget hus. Det vil sige, hvad skulle jeg leve af? Hvor skulle jeg tage hen? Min familie var jo ikke, de kunne jo ikke hjælpe mig. Vi var jo ikke på talefod. Så jeg stod der helt alene. Så man blev hængende i det der forhold. Og det er et ret godt billede på, hvor meget det kræver at komme ud af sådan et forhold, og hvor meget det, nu kender jeg ikke jeres historie, men man kunne forestille sig, at det har været svært for jer også at træffe beslutningen om at komme hertil. For
det er virkelig en voldsom ting at skulle sige, det er nu, jeg er nødt til at passe på mig selv. Specielt når man har fået fjernet så meget af sin selvstændighed igennem et langt forhold, så man er nødt til at sige, det er nu, det bliver farligt. Og det er altså 5 år siden, at Annette når dertil. Og det var sidste år, at hun kom her på Ellestedet. Så lang tilløb skal der nogle gange til. Nu kan jeg se, at der begynder at være nogle følelser i spil. Det er helt i orden. Jeg har tit stillet mig selv det spørgsmål. 55 år, det er lang tid. Vil jeg gøre det om? Ja, det vil jeg. Fordi det er første gang i mit liv, jeg har oplevet lykken, efter jeg er kommet her. Jeg har aldrig haft veninder. Så kan man sige, har man veninder, når man er her? Ja, det har man på en eller anden mærkelig måde, fordi jeg skal komme i tanke om det i morges. Det her hus, det emmer af hemmeligheder. Hvis man kunne tage og se det, så ville man få et chok over alle de hemmeligheder, der er herinde. Og vi er alle sammen ligeværdige, når vi er her. Vi snakker om de samme ting, vi fortæller hinanden, alle vores hemmeligheder og alt muligt andet. Og den lykkefølelse, man har ved, at man har nogen, der forstår en. Og altså, den er uundværlig. Den kan man slet ikke betale for penge. Det kan man ikke. Og der begynder du at have fast kontakt til din psykolog. Ja, det har jeg haft igennem et år, 3 år. Og i det, der eskalerer hans overvågning af dig. Han borer for eksempel hul i døren. Nej, du siger ikke psykolog. Nej, ikke psykolog, men Bo. Ja. Ralf, han har ikke overvåget dig. Nej. Psykologen. Men Bo borer hul i døren ind til din klippesalon. Ja. Og du begynder selv at opdage, det er ikke rigtigt det her. Sådan er almindelige forhold ikke. Ja. Hele din omverden er krakeleret, og hvis der er tilløb til, at du får nogle strikkevenner, eller nogen, du kan snakke sammen med, så får han forpurret det ved at gøre dig så utilpas, så du melder fra. Ja. Jeg havde, der hvor jeg bor, det hvor jeg boede før, der kom der nogle ukrainere ind, der boede. Jeg kom til at bo lige over for mig. Og der var jeg frivillig, jeg gik op til dem, og fordi jeg havde noget på loftet. Og så begyndte jeg at blive venner med især et par. Og der var mange problemer. Der kom mange skældsord, sådan nogle. De kommer jo fra, det er østeuropæere, og de stjæler, og de gør ditten, og de gør datten. Familien var jo skidehamrende sød, og jeg fik et rigtig tæt venskab til dem. Og så sker der det, at i et eller andet, et godt øjeblik, rigtig dårligt øjeblik, hvor at kvinden, hendes mand er handicappet, og hun er tvunget til at gå til dansk. Og så siger jeg, at det kan jo være, at Bo kan hjælpe hende med dansk, fordi han er god til dansk. Og det foreslår jeg så Bo, og så ender det så med, og jeg siger til ham, det er kun dansk. Du skal ikke begynde at fortælle og spørge om nogen ting, det er kun dansk. Det fortæller jeg Ralf. Så sagde han, sig mig en gang, er du rigtig klog? Er du rigtig klog? Og der gik jo ikke ret lang tid, så havde de to jo sms'er. Det kørte jo afsted på sms'er. Tilfældigvis kunne jeg jo se, fordi det havde han så ikke tænkt på, at jeg kunne se de sms'er, han sendte på skærmen derude, inden han nåede at gå ud og lukke dem ned. Og han fik alle historierne, og han spurgte om alt muligt forskelligt. Og der var jeg godt klar over, at hende tager han også fra mig. Sådan. Og det gjorde han også. Jeg tilgiver ham det aldrig. Og dem blokerede jeg, da jeg kom herover. Og de aner jo ikke, hvad det er for et forhold, jeg har været i. Og de kan ikke forstå, hvorfor jeg har blokeret dem, fordi vi havde det virkelig, virkelig godt sammen. Altså, vi var ligeværdige. Jeg havde prøvet at være på krisecenter den ene nat, men jeg havde også prøvet at have det dårligt hjemme. Og hun havde det dårligt, kommer til et fremmed land og alt muligt andet. Så det
der var jeg virkelig ked af det. Så men det er så en af de ting, der så har været nødvendigt at gøre. Fordi han stadigvæk har kontakt med dem, går jeg ud fra. Ja, det ved vi ikke noget om Ej, på vi ved nuværende ikke noget om tidspunkt. Men efter du har talt så meget med Ralf, så begynder du at forstå, at du faktisk har nogle muligheder for at være dig selv. Du begynder at træffe nogle selvstændige valg. Det er ikke særlig rart, fordi han reagerer voldsomt på det. Ja. Bo. Ja. Og det er deromkring, at du tænker, nu skal der ske noget. Og så finder du Paus telefonnummer. Ja. Og på daværende tidspunkt har vi jo ikke set den familie. Jeg har aldrig set dem i den tid, jeg har været gift med Pau. Men du går rundt med det telefonnummer i lommen i Flere måneder. før du rent faktisk tør Ringe. ringe. Og grunden til, at man gør det, er jo fordi, at man står i en meget sårbar situation, når man skal bede om hjælp. For man risikerer at få en afvisning. Og det gør næsten lige så ondt som at være i forholdet. Så hvad skal man vælge imellem, når man skal bede om hjælpen? Så du ringer til Pau, efter at have taget mod til dig et par måneder. Ja. Og jeg stod der og var kæk, og sagde, okay, altså hvis han ikke svarer, ja, så er det jo det, så er det brødet, ikke? Og så er det sådan, der. Og jeg boede jo ude i bilen på det tidspunkt, når jeg havde samtaler med psykolog, så var det jo i bilen, det foregik. Og så ringer jeg til Pau, og han svarer ikke. Jeg var simpelthen så ulykkelig, og jeg skal til at gå ud af bilen, så ringer Pau. Jeg kunne nå himlen, da han ringede. Jeg kunne gå på vandet, da han ringede. Han har jo ikke sagt ja til, at han ville hjælpe mig, men alene det, han bare tog til, han kendte mit telefonnummer, så derfor tog han telefonen, ikke? Og han kendte jo, når jeg fortalte ham Bo, jamen det vidste han da godt. Jamen, det vidste han da også godt. Det vidste han. Og alene der at få en, der var allieret, og hvor han forstod nøjagtigt, hvad det var. Og han sagde, jeg vil gerne hjælpe dig. Og det er hans skyld, at jeg ikke har taget mig af dag i dag. Sådan er det. Ja, for det var det valg, du gav dig selv. Ja, men jeg har prøvet det før. Jeg har forsøgt selvmord før. Og jeg havde taget mig af dag. Hvis ikke du havde fået hjælpen. Ja, det havde jeg. Det ved jeg med sikkerhed. Ja. Fordi der var slet ikke noget der overhovedet. Jeg kunne slet ikke se mig ud af det overhovedet. Så der er du under total kontrol af Bo i virkeligheden. Ja. Der vil jeg lige sige en ting til dig, der jeg var med her sidste gang. Når man kommer her, du kender det godt, der skal stå udenfor, det løser sig. Og tingene, de løser sig. Altså virkelig, når man er her. Det er ikke sikkert, det løser sig i den retning, man tror. Men det kan også godt være, at det er en bedre retning, end man regner med. Jeg kom jo her med det formål, det var, at jeg skulle tilbage til den bolig, som jeg selv ejede. Og hvad gør jeg i dag? Jeg bor i Ørbæk og starter et helt nyt liv. Okay? Så ja, jeg vil gøre det om igen. Ja, du havde nogle hævntanker. Du skulle sætte ham på gaden, fordi det var din lejlighed, han boede i. Ja. Men det viste sig, at det faktisk nok ville give dig et meget bedre liv, simpelthen at få lukket ned for det liv, der handlede om Bo. Pau snakkede om det allerede i begyndelsen af det. Har du nogensinde tænkt dig at flytte? Så nej, det er ved Gud, jeg ikke har. Jeg kunne ikke drømme om at flytte. Nej. Og den tanke, da han sagde, der har du nogensinde tænkt på det, det har jeg gået og tænkt på en gang imellem, hvor jeg tænkte, for jeg hører efter, hvad han siger. Jeg tænkte, det kunne da godt være. Nej, det kunne ikke godt være. Jeg skal ikke flytte nogen steder hen. Så. Så rammer du Ellestedet. Ja, det gør jeg. I juni sidste år. Ja. Den 28-29 om natten. Og det er jo en historie, som I alle jeg har snakket med, siger det samme. Da jeg kom her, der tænkte jeg, jeg har sagt det 1000 gange, det er ikke her, vi skal af. I kørt forkert.
ja, men GPS'en siger, at du skal her. Det kan jo ikke være rigtigt, fordi det er lagerbygninger. Nå, men altså til sidst, og så åbner døren, så kommer Jannik ud. Og smilende, og kom, du skal tage dine poser, og tænkte, hold det op, hvor er det dog en dejlig velkomst at få. Og så kommer jeg ind ad døren, ikke? Og så faldt kæben. Og jeg sidder og sagt det samme med jeres 2 poser, I er kommet her. Ikke? Og så kommer man ind i huset, hvor det simpelthen, man kan slet ikke forstå, hvad der sker. Det er det. Som jeg sagde til journalisten, jeg snakkede med før, det er en lille smule mærkeligt, fordi nu siger jeg så, at hjernen, den bliver parkeret, altså den bliver brudt ned. Altså, det var jeg sagde ordet. Nulstillet. Hvad? Nulstillet? Ja. Sagde nulstillet derinde. Nulstillet. Og jeg, som er her, ved udmærket godt, ikke? Med navnene. Jeg kunne ikke huske navnene på personalet. Og jeg havde sædler i lommen. Når jeg skulle ind til en socialrådgiver, så sad jeg og kiggede på det der navn, og jeg øvede mig, jeg stavede det, og tænkte, så må det sidde fast. Når jeg kom ind til hende, så tænkte jeg, hvad er det, der kommer ud af din mund? Det var jo ikke det, du læste på sedlen. Dit navn, Periana. Da jeg gik den dag, der kunne jeg sige det 10 gange rigtigt. Jeg kunne huske alle navnene, da jeg gik ud af døren. Din hjerne har været så meget på overarbejde. Ja, altså det har den jo været, og man har været i sådan en stresssituation, ikke? Så hvad hedder det? Og her, der var det jo, det ved I sikkert selv, det er jo en kamp om at gå ned med vasketøj. Nu skal det ud af maskinen. Nå nej, det har jeg jo glemt, så ligger det så oven på maskinen. Det kunne tage en dag. Ikke? Gå i bad. Så kom personalet, og de lignede 1 million. Og vi andre, vi lignede nogle beskidte svin. Fordi det var vi. Vi var jo ikke gået i bad, og vi havde jo ikke ditten eller datten eller noget, vel? Så, hvad hedder det? Men det var lige meget. Fordi vi var jo i samme båd alle sammen. Og hvad hedder det? Men det, som egentlig gjorde det største indtryk på mig, det var det der med, at man blev nulstillet. Men man skulle ikke tage hensyn til stilling til penge, til... Nu kan jeg ikke male eller noget, vel, men altså man skulle ikke tage stilling til nogen ting overhovedet. Var der nogle problemer? Jamen nu sad jeg jo derude 20 gange om dagen, fordi jeg ikke kunne nogen ting overhovedet, vel. Men det blev jo så løst, de problemer. Ikke? Men I må jo selv kunne mærke det lidt på samme måde. Ikke? Men under omstændigheder er det en hård tid, fordi man møder også stedets faste rammer. Altså, der er lås på dørene. Der er nogle rum, man ikke går ind i, fordi det er personalets rum. Der er faste spisetider. Der er ro. Og pludselig kan man mærke sig selv i den her stressede hjerne, og mærke alt det, der har været lukket ned. Og det tager tid for det at boble frem, og så man kommer i kontakt med en masse følelser. Jeg kan se, at du har tårerne højt op. Og det relaterer sig til vores historie, vi har med i rygsækken. Og noget af det kan vi ikke huske. Noget af det kommer vi først i kontakt med, når vi er her. Og når vi hører hinanden, eller I hører hinandens historier. Så jeg kalder det livsvidner. Det der med, at man kan være vidne til, eller sjælevenner, fordi I har ikke samme historie, men I har helt sikkert samme forudsætninger for at være her. For I har alle sammen truffet det valg, at I har noget, I skulle slippe væk fra. Så det er derfor, I er her, og det kan I være sammen om. I den krise, det er jo et kvindekrisecenter, i den krise, I har været i. Og hvilken karakter den har, det er som sådan ligegyldigt, fordi I er fælles om det. Mm-hmm. Der var også Stella sagde til mig en gang, det der er forskellen på os her, som har været her, det er, at vi har sovet sammen. Og det kan jeg godt se. Jeg kan godt forstå, hvad det er, hun mener med, at man har sovet sammen. Ikke som personale. De går hjem og kommer tilbage. Det er jo simpelthen, de er væk og har deres liv derhjemme. Men her er vi sammen. Vi mødes også om natten. Det var lidt sjovt, fordi forleden dag, da jeg skulle ned igennem gangen, dem, der boede her før,
Deres navn kunne jeg heller ikke huske. Og så kommer jeg ned gennem gamle. Når der boede hun, og der boede hun, og der, at det hele pludselig kom tilbage til mig. Det var jeg faktisk rigtig meget overrasket over. At hjernen kan gøre de ting. Det synes jeg er mærkeligt. Ja. Men det er normalt. Ja, det kan godt være, det er mærkeligt, men det er normalt, jamen, det at der er nogle ting, som, ja, så er der et eller andet sted, man er normal, eller i hvert fald føler sig normal. Fordi der er kun, jeg plejer at kalde det båndbredde, der er kun så meget båndbredde i hovedet på os, og når den er fyldt af alt muligt andet, så er der altså ikke tid til, nu snakkede du om at gå i bad, børste tænder, passe på sig selv, vaske hår, være god ved sig selv. Det er der bare ikke plads til, hvis man bruger hele sin bredbånd på at være bange for, hvad der skal ske med ens børn, hund, hvor vred ens mand bliver over et eller andet, eller kæreste, eller hvad det nu er, der fylder, så er der ikke mere plads. Så en del af det, I er her for at lære imens I er her, det er jo også at passe på jer selv, og være noget for jer selv, og træffe nogle valg selv. Fordi du træffede jo heller ikke nogen valg. Du blev endda bedt om, og hvilken vej du skulle røre rundt i kaffekoppen. Så man får indskrænket sig selv. Og nu har du været her på Ellestedet, Ja. og du har været her faktisk i forholdsvis kort tid, 2,5 måneder. Ja, det er fuldstændig rydsigt. Jeg føler, jeg har været her et år. Jeg føler virkelig, at jeg har været her et år. Og er flyttet ud i en selvstændig bolig, Ja. og har lært, hvordan det er at være teenager. Fordi det der med pludselig at skulle leve sit eget liv og træffe sine egne beslutninger. Nogle gange er du lidt irriteret på mig, fordi du spørger mig til råds om, hvad skal jeg gøre her? Og er der en regel, jeg holder skarpt fast i, så er det, at jeg træffer ikke nogen beslutninger på dine vegne. Nej. Og det, så må du jo så selv træffe de beslutninger, for du har aldrig været vant til det i ægteskabet med Bo. Nej. Det er rigtigt nok. Men jeg synes, rejsen fra Ellestedet til nutiden, hvor jeg bor, det har været den hårdeste rejse. Og det har været, for det første, så har du får et venskab, som mange slet ikke kan forstå. Fordi vi snakker om alt. Og pludselig så kommer du til larmende stilhed. Og det er især om natten, at det er slemt. For om dagen kan man sørge for at gøre et eller andet, og det er lyst, så er det ikke så slemt. Men om natten, der får de frit løbt op, tankerne. Jeg synes, det var svært. Jeg synes stadigvæk, det er svært at være at starte. Men jeg har gjort noget, der er nogen, jeg forsøger på at gøre det så godt jeg kan ved at blokere nogen, som jeg har kendt herfra, som jeg holder rigtig meget af. Men jeg er nødt til at blokere dem for, at jeg kan komme videre i mit eget liv og opleve de ting, som jeg har brug for. Jeg har et mål, der hedder, at jeg vil gerne dø lykkelig. Så. Nej. Men vi er faktisk også ved at være nået til slutningen på din historie. For du har været på Ellestedet, du har mærket de faste rammer, og hvad det gør, at man pludselig kan mærke sig selv, og skal til at lære sig selv at kende. Du er blevet hjulpet af ikke mindst af Stella, men bestemt også af Ivalu, som har været en stor støtte i alt det, der pludselig vælder ind over dig. Fordi i det øjeblik, at du får ro på dit liv, så begynder der jo også at være mulighed for at holde sig til alle de breve og alt det, der kommer fra kommuner og fra gældsernæring. Og så pludselig så havde du jo nok at gøre med at prøve på at finde ud af, hvordan delen lever man livet.